Hej og velkommen til denne serie af 3 udvalgte episoder, som jeg genudgiver her hen over sommeren. Om lidt bliver du klædt på til, hvordan du kan være med til at styrke dit barns selvværd. Det gælder både dit barn, som er autist eller har en anden diagnose, men også dit neurodivergente barn, altså børn, som ikke har diagnoser. Hvordan kan du være med til at skabe et større selvværd hos dem? Det får du mere at vide om i dag. Og det er jo oplagt at styrke dit barns selvværd i denne her ferieperiode, fordi du jo er oftest mere sammen med dit barn, når I har ferie. Så det er oplagt at gribe muligheden for at styrke dit barns selvværd. Du lytter til Autisme med Hjertet. En podcast om autisme set inde og udefra. Din vært er Stine. Stine står bag familierådgivning med hjerte. Hun er mor til en dreng med autisme, uddannet pædagog samt familierådgiver. Hej og velkommen. Denne her episode i dag skal handle om selvværd og hvordan vi opbygger vores barns selvværd igen. Jeg har lavet den her episode, da jeg desværre oplever, at rigtig mange børn med autisme har et dårligt selvværd og ikke tror særlig meget på dem selv. De tror ikke, de er noget værd, og de tror ikke, de kan noget, at de ikke er gode til noget. Og dermed så bliver de jo triste og kede af det. De bliver også hurtigere sure. Og det har bare en masse negative ting med sig, når børn ikke har et godt selvværd. Det samme gælder jo også med os voksne. Og derfor så har jeg lavet denne her episode, hvor jeg vil fortælle om, hvordan du kan være med til at opbygge dit barns selvværd. Og hvad du skal være opmærksom på i forhold til at opbygge det. Og jeg vil også komme ind på, hvad forskellen er på selvtillid og selvværd. Og jeg har en helt konkret guide til dig med, hvordan du gør det her derhjemme med dit eget barn. En måde at opdage, at dit barn måske har et lille selvværd, det er, at barnet kan have svært ved at modtage ros og anerkendelse. Det kan være, at barnet går, når du begynder at rose det. Det kan også være, at barnet direkte siger, det passer ikke det du siger, mor. Eller det kan også være, at de begynder at sige noget om, hvad det er, de ikke kan. For ligesom at modbevise, at det kan godt være, at du siger det her om mig, men det passer i hvert fald ikke. Når vores børn gør sådan her, så fortæller de her situationer os, at de har brug for at blive set, og at vi skal hjælpe dem med at få øje på alle deres kvaliteter. For at øge selvværdet, når barnet ikke umiddelbart tager anerkendelsen ind, så må vi gå varsomt, og vi må også huske at tilpasse mængden af selvværdsopbyggende ord. Og vi skal også være meget opmærksom på vores væremåder omkring barnet. Og hvordan du egentlig opbygger selvværd hos dit barn, det kommer jeg ind på lidt senere. Men jeg vil lige først sige noget om grunden til, at mange børn med autisme ofte har et lavt selvværd. Og det handler rigtig meget om de oplevelser, de har haft. Mange autister har haft rigtig mange nederlag igennem tidens løb. De har måske oplevet at få skæld ud rigtig mange gange. De har oplevet, at de har gjort deres bedste, og alligevel har de ikke følt, at det, de har gjort, er godt nok i forhold til, hvad der er forventet af situationen, og i forhold til, hvad der er forventet af normaliteten. De har måske oplevet mange nederlag i forbindelse med børnehave, skolestart. Måske har de oplevet skoleskift, måske op til flere skoleskift.
Og det er bare ikke særlig selvværdsopbyggende at få de her svigt gennem tiden. Det kan også være, at de har oplevet børnene ikke at passe ind, være anderledes, ikke er blevet blive forstået. Der er også nogle autister, som har oplevet magtanvendelser, eller set andre har fået lavet magtanvendelser på dem, altså på andre børn. Så er der dem, der har oplevet at er blevet gjort forkert, og følt sig udstillet. Jeg har et eksempel på det fra min egen søn, da han gik på en skole, hvor at han sidder i klassen, og at han har det sådan, og det tror jeg faktisk er ret typisk for mange autister, det med, at de kan godt selv lave larm, men de kan virkelig ikke holde ud, når andre laver det. Sådan har det min søn det også, især når han er stresset og af mistrivsel. Og han sad en dag i klassen, og der blev han udstillet, for der fik han at vide, synes I ikke det er irriterende, når Anton sidder sådan der og larmer. Der blev han udstillet over for de andre børn, og frem for at læreren kiggede bag om hans uroskabende adfærd, og tænkte, hvad er der på spil her, siden han har brug for at sidde og lave alle de lyde, og skabe uro og larme, så fik hun ikke lige øje på, at det handlede om utryghed, og han faktisk ikke kunne se meningen i skolearbejdet. Og han havde brug for at blive hjulpet i gang. Men i stedet for blev han udstillet. Og det er igen ikke med til at opbygge selvværd, tværtimod. Når vi snakker om selvværd, så kan man også hurtigt komme til at snakke om selvtillid. Og det er 2 forskellige ting, og det vil jeg lige hurtigt forklare forskellen på. Man kan sige, at vores selvtillid, det er oplevelsen hos dit barn af at være god til et eller andet. Måske har det en særinteresse, noget det er særlig god til, og ved en rigtig masse om. Det kunne være, at dit barn ved rigtig meget om dinosaurer eller tog. Og det kan være, at dit barn er rigtig god til at fortælle om de her dinosaurer. Kan alt muligt i hele detaljen. Det handler altså om det, dit barn gør. Og selvtillid opbygges ved, når du fortæller dit barn sådan noget, hold da op, hvor ved du bare meget om dinosaurer, eller hvor er du dygtig til at cykle, hvor er det en flot bluse, du har fået der. Vi booster altså vores barns præstation, eller det ydre på barnet, når vi ligesom, når vi booster det, så er det selvtilliden, vi ligesom bygger op, når vi får sagt de her ting omkring de ydre ting, som barnet gør og ved en masse om. Hvor man kan sige, selvværdet, det handler om at vide med sig selv, at jeg er god nok, som jeg er. Mennesker med et godt selvværd er i større omfang i forståelse mellem omverdenens opfattelse af dem og deres opfattelse af sig selv. Så de har så nemmere ved at tage anerkendelsen til sig. Mennesker med et godt selvværd. Og mennesker med et godt selvværd er også sværere at bringe ud af balance, da de har sådan en indre tro på, at de er, som de skal være, og det jeg gør, det er godt nok. Og der skal meget mere til for at ryste dem, eller bringe dem ud af denne her, eller give dem tvivl på, at det de gør er godt nok. Så derfor så er selvværd super vigtigt, at vi har det, fordi det er det, vi skal kunne stå imod med, når verden omkring os ryster, eller påvirker os. Så hvad kan du som forælder gøre for at øge dit barns selvværd? Min underviser på familierådgiveruddannelsen på Blackbird Institute, Fie Hørby, hun brugte udtrykket, at
barnet havde brug for C-vitaminer. Jeg synes, det er sådan et godt udtryk, at barnet altså har brug for at blive set for hvem det er, og ikke udelukkende for, hvad det kan. At blive set, det er en gave for dit barn. At få 100% opmærksomhed, fuldt nærvær og kontakt, det er virkelig en gave for dit barn. Og at du som forælder kan se bag om dit barns adfærd, og eksempelvis godt ved, at han helst vil spise alene på værelset. Og det er ikke for at være uhøflig eller uopdragen, men fordi at det kræver for meget af ham at sidde med til bords lige i øjeblikket. Det er at blive set og respekteret, og det er selvværdsopbyggende. Og når du får respekteret dit barns grænser for, hvad det kan og ikke kan, det er også enormt selvværdsopbyggende. Og så kan man sige, men hvordan gør man så det? Altså, fordi vi tager jo de her hensyn i forvejen, at han godt måske må spise på værelset og de ting. Så hvordan gør vi det ellers? Hvad skal man sige? Og der er sådan, man kan sige, ja, man kan sige det med sine ord, men vi kan også sige det gennem kroppen. Og det er det, jeg arbejder rigtig meget med. Jeg arbejder altid med hovedet og med kroppen. Da jeg tænker, at kroppen er en genvej, når vi skal arbejde med et eller andet, eller sætte et eller andet i gang, nogle nye måder, vi skal være på, så kan man også gå igennem kroppen. Det er tit en genvej til noget. Og at øge dit barns selvværd gennem kroppen, det kan man gøre ved at nikke til sit barn, når det kigger op. At smile, lægge en hånd på skulderen i svære situationer, som vi ved, vores barn synes kan være lidt svært at være i. Så dit barn ligesom kan føle, at jeg er lige her, og jeg skal nok hjælpe dig igennem. En selvværdsopbyggende aktivitet kan også være massage, eller gæt hvad jeg tegner på din ryg, eller en gang fjollet dans på køkkengulvet til noget fed musik. For det vil være med til at udløse endorfiner og glæde, og en oplevelse af, at det er fuldstændig okay at gøre og bevæge dig, som du nu lige engang har lyst til. Så det er en måde at arbejde med selvværd, når man bruger kroppen. At øge selvværd igennem ordene, igennem måden vi siger tingene på, det kan vi også gøre på mange måder. Også uden at vi skal sige, hvor er du dygtig. Fordi det skal vi sige, hvis vores barn virkelig har været dygtig. Når det har gjort noget ekstraordinært, når det har gjort noget, som det ikke plejer at kunne eller plejer at gøre, så er det dygtigt. Men det er ikke dygtigt i de der dagligdags ting, som dit barn sagtens kan. Det er ikke selvværdsopbyggende. Tværtimod. Så det vi kunne sige med ordene for at være selvværdsopbyggende, det kunne være noget omkring, det kan være noget omkring, at det med at sætte ord på dit barn, det dit barn gør, og det dit barn laver. Det lyder meget banalt, men dit barn vil føle sig set. Og det kan lyde sådan som, du tager jakken på, eller du spiller computer, du ser YouTube, det ser spændende ud. Hold dig op, du spiser meget pasta i dag, du er vist blevet sulten. Du var hurtig til at komme ud til bilen i dag. Når vi får sagt de her ting, som jo, ja, det lyder jo ikke af noget, men det er rigtig meget. Det betyder rigtig meget, når vi sætter ord på vores barn, det barnet gør. Fordi det vil få oplevelsen af, hey, min far eller min mor lægger mærke til mig. De ser mig. Og dit barn vil også samtidig få en bekræftelse i, nå ja,
det var det der med, jeg skulle ud til bilen, og nu løber jeg rent faktisk ud til bilen. Hold da op, hvor jeg er hurtig til det. Så du er også med til at fastholde dit barn i den ting, det nu skal udføre. En anden ting er også, at du kan sætte dig selv i spil. Og det kan du gøre ved at sige sådan noget, jeg lagde mærke til, at du bar din tallerken ud. Det synes jeg er dejligt. For på den måde får du også fortalt dit barn, hvad der er vigtigt for dig. Uden at gøre et stort nummer ud af det. Du kunne også sige sådan noget med, jeg vidste slet ikke, du turde prøve den høje rutsjebane. Så igen får du også brugt dig selv i sætningen. Noget med jeg. Det kan også være små ord i forhold til selvværdsopbygning. Og sige sådan noget med wow, eller sådan, eller hold da op, eller så gjorde du lige det. For det er også med til at give barnet en bekræftelse af, hey, min far eller mor ser mig. Jeg er god nok, som jeg er. Det jeg gør er helt fint. Og når alt det her er sagt, så skal vi også huske, at alle de her ting, når vi siger det, så skal vi også moderere det i forhold til vores barn. Hvad kan vores barn holde ud og høre? Og hvor meget kan vores barn holde ud og høre og føle det? Vi må ikke bare øse på, for så kommer vi til at overskride vores børns grænser. Og så kan vi komme til at stille et indirekte krav og en forventning omkring, at vi altid vil have, at barnet skal klare sig så godt, eller være dygtig til at løbe hurtigt ud til bilen, eller være hurtig, eller som jeg sagde før, eller modig, eller hvad ved jeg. Det skal være i tilpasse mængder, når vi kommer med de her selvværdsopbyggende sætninger. Fordi ellers så kan vores barn ikke honorere det, og vil lukke ørerne ned for det, fordi så bliver det simpelthen for meget at tage ind. Så lidt ad gangen. Så vi må altid og hele tiden aflæse vores barn omkring, hvor meget kan det tåle at høre, og hvor mange C-vitaminer det kan rumme ad gangen. Og når jeg siger C-vitaminer, så er det jo sådan nogle SE-vitaminer, altså C-vitaminer. Jeg har samlet nogle flere idéer til, hvordan du kan øge dit barns selvværd. Og du kan hente guiden via noterne under det her afsnit. Og det kan du gøre her bagefter den her episode. Der ligger et link, så kan du gå ind og hente guiden til og er med til at øge dit barns selvværd endnu mere. Og inden vi slutter helt fra i dag, så kommer der, vidste du? Vidste du? Autisme er ikke et handicap. Autisme bliver et handicap i mødet med et samfund, der ikke er indrettet til eller imødekommer autistens behov. Så vil jeg sige tak fordi du lyttede med, og tak for i dag. Hej.